Budgetprocessen startede i år med et borgermøde her i kommunalbestyrelsesalen og så med efterfølgende breakout-sessioner i forhallen. Som politiker synes jeg, at vi fik et meget positivt udbytte af det, og jeg håber, at det samme gør sig gældende for de borgere, der deltog. Jeg ser flere steder i budgetkataloget tydelige aftryk af borgernes tilbagemeldinger. Venstre ønsker, at borgermødet bliver gentaget til næste år, med håbet om, at flere borgere deltager. Og så er det, som Sten sagde, en rigtig god ny tradition, vi har fået, at kommunalbestyrelsen sammen gennemarbejder principperne for byens anlægsaktiviteter. Desværre er jeg ikke enig med mange af jer, der mener, at byudviklingen går hurtigt. Jeg har sagt det tidligere, jeg synes, det går for langsomt. Vi har ikke fået den effekt, vi gerne vil have. Og desværre viser det sig også i den seneste befolkningsprognose, at der er ikke den tilvækst af nye borgere, som vi egentlig har ønsket os. Som en konsekvens af dette, går det yderligere et par år, før den kommunale økonomiske situation ændrer sig væsentligt til fordel for byens borgere. Men den generelle samfundsøkonomi er god. Dog præget af høj inflation og stram styring af det offentlige forbrug. Jeg synes, at de nuværende budgetforhandlinger har ellers været noget af en jo-jo-tur, hvis man kan kalde det det. Henover sommeren forsvandt ca. 18 millioner kroner fra budgettet, som var afsat til det politiske råderum, grundet netop færre borgere, men også et estimeret fald i beskæftigelsen. Men så fik kommunen et tilskud på, jeg tror det er 3,5 millioner kroner, varigt tilskud, plus et særtilskud på 15 millioner. Og så kunne man jo tænke, nå, så går det op med de der 18, der forsvandt et par måneder tidligere. Men sådan ser vi ikke på det. Vi ser det, at sådan nogle særtilskud, de skal ikke bruges på drift. Det skal være til indgangsinvesteringer, som vi kan have glæde af i vores by. Nu er vi kommet så langt i processen, at vi har modtaget høringssvarene, og nu kan vi komme videre. Og for øvrigt, tak for de høringssvar. Selvfølgelig, Venstre ønsker at tage et medansvar for at levere en robust økonomi med et råderum til renovering af skimmelramte institutioner og selvfølgelig også vores byudvikling. Vi ønsker at støtte den grønne omstilling på flere områder. Det kan være så nye bæredygtige institutioner. Det er en meget hurtigere modernisering af belysningen i de kommunale ejendomme, og ikke mindst på vores stier og veje. Apropos det, EU har besluttet, at de gamle stofrør nu skal udfases fra 2023, det er altså i år. Så vedligeholdelsen af de gamle lyspunkter bliver kun dyrere og vanskeligere. Og de bruger i forvejen alt for meget strøm. En omstilling til LED-belysning, eller LED-belysning, giver altså en besparelse på ca. 60% per enhed. Og til og med færre vedligeholdelsesudgifter. Så jeg synes, det er et område, vi skal se at få prioriteret. Der er også masser af CO2-besparelser i det her. Og så synes jeg, at året 2024 bliver året, hvor byen endelig får el-ladestander på kommunale p-pladser. Venstre ønsker, at vi får en koncessionsaftale på området, og der er faktisk nogle kommuner, der har lavet nogle gode aftaler der, som jeg synes, at vi skal læne os op af og se, om vi ikke kan gøre det samme. Jeg ved, at det tidligere blev sagt, at man synes nok, at der var ladestander nok i byen, men det er jeg ikke enig i. Og skal vi skubbe på den der udvikling, så skal vi også selv bidrage herfra. Og derfor er jeg så også rigtig glad for, at vi endelig er kommet i gang med at muliggøre solceller på vores kommunale ejendom. Det har virkelig, den beslutning skulle vi have trukket for lang tid siden. Men nu kommer den. En anden ting, som jeg synes også, der er vigtigt, når vi ikke vil gerne spare,
på de forskellige områder, så er der også mulighed for at reducere omkostningerne på andre områder. Og det er altså digitaliseringen af de processer, vi har i kommunen. Der er gode muligheder for, at efter en indkøringsperiode, også hente x antal millioner til at hjælpe her. Og ikke nok med, at man sparer nogle penge, det betyder egentlig også forhåbentlig, at den service, vi leverer til borgerne, er bedre, og de bliver mere tilfredse for dem. Og så har jeg jo mine smertensbørn, skulle jeg sige, handicapområdet og børn, der i hele taget har det svært, at vi inden for de områder selvfølgelig passer godt på de puljer, vi har, og hvis de kan blive fødet lidt med tilgængelighed, så er jeg sådan set meget enig med Ebbe, at vi har et stort problem med nogle af vores busstoppesteder. Så hvis man kunne lave en eller anden trængfølgeplan og finde lidt penge år for år til at få gjort noget ved det, så ville det være rigtig godt for vores borgere. Nå, til sidst, og det er ikke en prioriteringsrækkefølge, at det kommer til sidst, ønsker Venstre en principaftale omkring en skattenedsættelse inden for en overskuelig fremtid. Det er nok ikke nogen overraskelse. Jeg sagde det på sidste ekstraordinære KB-møde. Og principperne skal jo meget gerne også kunne dække ind i næste valgperiode, fordi at jeg vedkender, at det er altså ikke næste år, at vi kommer til at lave en skattenedsættelse. Men over tid, så burde vi simpelthen have været så gode med vores planer, at vi har råd til det. Og vil vi? Det vil hjælpe de svage, de gamle og alle dem, du nævnte, fordi de får også lidt flere penge i lommen. Så med baggrunden i det fremlagte her, deltager Venstre i de nuværende budgetforhandlinger.